Jeg skal så nu lave en Askers med Magnus, som overvejer at komme. Han ligner fandme af. Ja, jeg ved ikke, hvad der sker. Hvorfor har du sat fandme helt væk. Hold nu. Jeg slår mig ihjel. Nå, okay. Til spørgsmålene. Fuck, det lød dumt. Okay, Nina Louise. Du spiller ikke. Jeg slår dig ihjel med en sav. Hallo. Hallo. Nå, vi går i gang. Hvorfor kan du ikke lide Line? Kan sgu ikke lide en, for... Kan sgu ikke. For med grim. Hvor gammel er I? Jeg er 14, snart 15. Nej. Så ja. Hvem er den hotteste pige, I kender? Der er sgu mange. Ja. Fuck, du var tæt på at ramme en MacBook. Jeg har slået dig ihjel. Fuck. Okay. Der er fandme mange. Næsten for mange. Ja, det kan jeg sgu ikke sige. Har I nogensinde været forelsket i den samme pige? Har vi det? Har vi det? Det tror jeg faktisk. Det tror jeg, vi har. Men hvem? Det ved jeg sgu ikke. Og så Tobias Løsing. Gå væk. Han skriver, vil I lave en pizza til mig? Og jeg siger pænt nej til det, for det gider jeg ikke. Og så Tobias igen. Hvis I var fanget på en ø, hvilken musikers musik, alt hvad musikeren har lavet, vil I så tage med? Lucas Graham. Kid giver fandme, at det bringer budskabet til mit hjerte. Fandme ikke lavet penge. Fandme lavet damer. Eller lavet damen. Jeg ved ikke. Fuck det. Bare Kid. Fordi jeg keder mig. Niklas Hjort Andersen. Fedeste stil af drenge og piger fra Holbergskolen er 7. og 9. 7. ved jeg ikke. 8. Magnus. 9. det ved jeg ikke. Næste. Jo, 9. der er det Niklas Hjort. Yourself, bitch. Niklas Holm, hvad er jeres største drøm? Pornostjerne, dig. Seriøst. Seriøst. Det kunne sgu være mega sygt bare knæppe af det. Kom nu, hvem? Okay, sødeste pige og dreng I kender. Sødeste pige vil jeg nok sige min kæreste. Bliver jeg nødt til. Nej, det skal der. Så har det sødeste dreng. Fuck, jeg kender mange, jeg kan sgu ikke sige en. Lukas, Lasse, Nikolas, Emil, Jonas, and himself, Magnus, pæneste pige og dreng I kender. Igen min kæreste og dreng igen, det lige sagt. Bedste minde sammen og hver for sig. Bedste minde vi har haft sammen. Hvad er det bedste minde vi har haft sammen? Fuck, vi har lavet så meget, så jeg ved det ikke. Jeg ved det fandme ikke. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Jeg ved det Kan vi ikke. ikke lave den her på et andet tidspunkt? Jeg tænker slet ikke klar lige nu. Det vil jeg skide på. Hallo. Klokken den er, jeg ved ikke hvad. Og de regner med os. Og der er gået 3 minutter, så vi skal videre, ikke også? Så siger vi, og hver for sig. Vi er heller ikke. Jeg har lavet så mange fucked up ting, så jeg kan ikke huske hvor. Hvad betyder stil for jer? Meget. Alt. Jeg skal bare have pengene til det. Der er jeg sgu ikke altid. Bedste ven og veninde. Bedste ven, det er Lukas Borg Rasmussen. Og bedste veninde, det er Maja Nielsen. Og så Stine Malert. Hvad synes I om mig? Hvad fuck er det for et spørgsmål, mand? Hold kæft. Ingen kommentarer. PS, I skal hold kæft, mand. Getting trolled. Okay, Maja Cecilie Nielsen. Er I forelsket? Ja, dig. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Kaja, hvorfor æder I så meget slik? Det ved jeg ikke. Magnus, hvad er jeg for dig? Ikke en skid. Magnus, hvorfor så flabet? Derfor. Det er ikke til det der lige nu, mand. Nej, det vil jeg ikke. Toys fedt. Prøv at se, hvorfor ikke lige læse kommentaren sådan
op, så man lige sådan, ligesom ikke behøver at stille de samme spørgsmål, for det er pænt provokerende. Så får min kæft. Den er død. Den er ikke død. Nå ja, jeg er brændt. Eller, vi fortsætter. Jeg gider ikke lave den her om. For det her er det første forsøg, man. Hyggede I, at I spiste alt vores slik? Nej, det ja. er jo for vi ikke gjorde. Synes jeg, at elefanter, der hopper på trampoliner er seje, kan I godt lide? Ja, de er seje, fordi at det er... Nå. Kan I godt lide at køre bus? Nej. Ja, hvad synes jeg om mig? Fuck dig, Mads. Kan du godt lide at folde trekanter ud af papir, Magnus? Det skulle altid være en hobby for ham, vil jeg sige. Og så, det var en kort og fucked up Asgers video. Ikke hvad jeg skal sige. Fuck jer alle sammen. Nej. Nej. Fuck jer.